Jo, er du skør, bro? Så jeg skulle da ikke være til resten af ugen købe mig selv. Du ved hvordan det er. Mette-mor, hun holder sig lidt for tæt på kroppen her på det seneste. Nå, men, har du egentlig set der i dag? Det er ret godt. Ja. Det stod på, hvad er det? Okay. Og flæk næbet, Hans. Nå, hvad så med dig, Chris? Hvordan sker den her for tiden? Damn, Chris. Jeg sætter slikautomater nede i en arkade med større kugler end dig. Altså Niels, hvad med at du lader Chris om sin egen kugler? Hvad med at du lader Chris hjælpe dig med at score nogle bitch? Nej, så lavet bag på kameraet. Hvad med dig? Jeg synes, kan du godt lide dig en del tilkommende? Jeg synes egentlig, det har været sjovt i dag, sådan den første dag. Hvad siger du? Jeg er nødt til at fikse det her. Hvad sker der? Hvad er det, der er sket? Jeg har lavet en skovfejl. Jeg kan ikke håndtere det, jeg har brug for en skov. Hvad? Sig noget, hvad sker der? Hvad sker der? Hey. Hvad sker der nu? Ikke igen. Hvad fuck har du gjort? Hvad fuck har du gjort? Det var nok med Kasper. Nu det her. Hvad sker der? Hvad med Kasper? Han kommer. Hvem kommer? Statist 3 bedes henvende sig på mit kontor. Hvorfor mig? Hvad sker der nu? Hvorfor mig? Hvad sker der nu? Hvad sker der? Vi leder efter nye skuespillere, fordi der er en, der Stenler desværre lige har sagt op. Så hvis du er engageret og ikke er bange for at risikere dit liv, så start i dag for kun 10 kroner for alle optagelser.